Hej, jeg hedder Ulrik Binderup. Jeg går på grundforløbet på elektriker. Og her på aktivitetsdagen har jeg fundet ud af, at jeg er ualmindelig god til at balancere med en hula hop-ring. Hvad er så der en papegøje? Hej, jeg hedder Joachim Blok, og jeg går på Agri under skovmandsuddannelsen. Og lige nu skal jeg til at gå på ski sammen med halvdelen af mit hold. Kom nu for helvede! Femte! Det er ikke nødvendigt. Yes! 10! Jeg hedder Nikolaj Elkjær Bak, og jeg går på webintegrationsuddannelsen. Og ja, vi har jo så været i gang med det her fede halløj, hvor vi har blandt andet været over og slå søm i store træstuber, hvor det var rimelig fedt, fordi vi faktisk vandt over tømmerne. Så det er så lidt pinligt for dem, men det er fedt for os. Jamen, jeg hedder så Simon, jeg går på EUX som smed her i Aalborg. Vi tabte fandme mod nogle piger i hente noget vandkonkurrence. Det var pinligt. Går på Auto College EUX, og jeg har en mega fantastisk dag i dag.